Vi kender alle sammen til udfordringen med, at det kan være svært at præcist vide, hvad det hus, du tegner, koster. I det effektive byggeri i Kanalbyen i Fredericia har vi via Realdania By & Bygs projekt sammen med vores samarbejdspartner, arkitekterne og entreprenørerne, forsøgt at lave et samarbejdsrutine med simple værktøjer, som vi alle sammen kender, der løbende kan prissætte huset samtidig med, at vi tegner det. Det vil vi gerne fortælle lidt om her. Det effektive byggeri er en lille beboelsesejendom på 5 etager i Kanalbyen i Fredericia. Vi udvikler projektet sammen med M.T. Højgaard, Willem Lauritsen Arkitekter, Søren Jensen Ingeniører og HD Lab. Ideen er, at vi via Revit-modellen og med BIM-Shark som integration kan lægge det over i Sigma og videre fra Sigma over et særligt udviklet Power BI, altså en visning af de økonomiske data. Her er arkitekten ved at ændre på en af bygningsdelene. Vi lægger metadata ind i Revit-modellen, så vi kan gøre brug af al den data og smide det over i de andre programmer. Når den digitale model er færdig, så samles det i en fil, som kan skubbes videre til BIM-Shark. I BIM-Shark bliver det samlet op, og informationerne kan sendes videre til Sigma, som M.T. Højgaard bruger til at udføre kalkulationen. Vi laver løbende de her økonomiopdateringer, typisk en gang om måneden, eller når der er et særligt behov for det. Ideen er, at alle parter, både entreprenøren, såvel som rådgiver og bygherre, hele tiden har et billede af, hvad det er, at den økonomiske konsekvens af designet er. Det skulle forhåbentligvis medføre, at vi har et mindre tilbageløb på forandringer og ændringer, når vi når længere hen i forløbet. Den endelige visning af økonomien foregår via Microsoft Power BI. Vi har udviklet en visningsform, hvor det hurtigt er muligt at se, hvad totalprisen er, men også dykke ned i de enkelte priselementer og se, hvad der egentlig har bevæget sig siden sidst. Det gør det muligt at tage en kvalificeret diskussion på et tidligt tidspunkt af, hvad økonomi betyder for design.